Jeg lavede bogstaveligt talt den største TNT-kampagne i Minecraft med Robin Samse. Og jeg kan love jer for, at det her det går vildt for sig. Jeg faktisk tror jeg aldrig nogensinde, jeg har haft så intens en kamp med nogen som helst mennesker. Så skal vi ikke bare springe direkte i gang med det? Hvem hæpper du på? Skriv det ned i kommentarfeltet. Jeg holder et kæmpe meetup med JuneX her den 16. og 17. februar. Det skal I virkelig, virkelig se frem til, fordi det kommer nok til at være et af de største meetups, vi nogensinde har holdt. Og det er altså 2 dage, vi seriøst holder meetup. Den 16. og den 17. februar. Og det er fra 12 til 16. Og selvfølgelig bliver vi altså også, hvis køen den er længere, end at den slutter kl. 16. Selvfølgelig bliver vi stadig. Men altså, det kan virkelig, virkelig godt betale sig at komme. Det er altså på Mønten 2 i Kolding, altså Geeks adresse fra 12 til 16 den 16. og 17. februar. Og så som noget helt andet, så har vi en sponsor med på, som gør, at der er gratis kaffe til forældre, der kommer med. Og så kommer der altså også til at være nogle præmier, der bliver givet ud undervejs. Vi ved ikke, hvor præmierne er endnu, men det kommer til at blive mega, mega fedt. Så jeg håber i hvert fald at se jer alle sammen. Lad os bare komme i gang med videoen. Vi skal i dag udfordre hinanden igen til noget til TNT Wars. Er I klar for det? Det er jeg i hvert fald. Jeg er klar til at få sprunget dig i godt og grundigt i stumper og stykker. Det bliver rigtig godt. Vi har øvet os i et helt år. Det har vi. Vi har et helt års øvelse. Altså, var det ikke sådan... Hvor mange uger siden er det, vi optog sidst? Helt år! Vi har faktisk fundet ud af, at vi kunne skifte vores map. Ja, vi har fundet ud af... Yeah. Ja, hvordan det faktisk virker, det der fisk der. Ja. Ej, det er virkelig forfærdeligt. Så hvis det er, vi skal lave flere sådan nogle videoer her, så smid lige like på video med det samme. Så ved vi det i hvert fald. Og ja, er I klar til at gå i gang? Selvfølgelig er vi det. Vil I på rødt team, eller skal jeg tage rødt team, eller hvad gør vi? Den her gang tager vi rødt team. Okay, fordi det røde team, det er dem, der vinder. Det er vi. Ja, det er dem, der vinder. Vandt jeg ikke på blåt team sidst også? Sød. Jeg kan høre, at Shady er farveblind. Jeg er farveblind, Rea. Jeg er farveblind. Nå, okay. Nå, okay. Kan vi godt gætte sig? Jamen, ja. Så er vi... Jeg er faktisk klar nu. Det er bare rent... Det er rent, at jeg sidder og siger, haha, er du dum? Sådan, ja. Nå, okay. Ups. Okay, vi er klar. Vi skal vinde. Vi skal i hvert fald ikke stoppe os, nemlig. Det tror jeg i hvert fald, I skal. Nu må vi se, om det kommer til at ske. Jeg tvivler, men det er fair nok. Okay, okay. Wow, okay. Du kommer så nemt til at falde ud over kanten her. Holy moly. Det kommer til at blive spændende. Det er... Vi har slet ikke uddybet, hvad CNT-ord skal ud på. Ups! Nå, det ved I alle sammen. Det går ud på, at vi er meget samme. Vi springer sjæl i luften. Okay, så tror jeg lige, at du fik... vi ser ikke for med folk lidt. Det tror jeg ikke passer helt. Det er det, der kommer til at ske. Jeg har bemærket lige en ting ved det her map, ikke? Åh nej, hvad? Vi har ikke ekstra vand. Så når du har brugt alt dit vand, hvis du ikke samler det op igen efter, så har du vitterligt ikke mere vand tilbage. Det er hard mode. Har du taget vandet? Okay, du har ikke taget alt vandet. Jeg har kun taget én spand. Okay, puha. Okay, så... Okay. Så håber vi, at vi... Så må vi hellere springe alt vandet i luften. Det er godt. Spring vand i luften? Hvordan kan du springe vand i luften? Det kan man. Det bliver du nødt til at fortælle os. Hvordan springer man vand i luften? Det gør man. Du springer det bare. Du springer det bare. Ja, altså hvis vi... Bare spring den. Ja, bare. Okay, så vi skal lave vores første... Nå, er I ikke færdige med den nu? Ja! Nej, jeg har glemt levers. Nej, hvor er det typisk, jeg lige bygger hele kanonen. Det er godt, det er helt fint. Kørte det til vores fordel. Hør skidt ud i 20. Okay. Wow, søsk er frisk i dag. Ja. Nu tror jeg, nu kommer der rigtig meget udfordring i det her. Åh, nej. Nu går der konkurrence mod i den. Nu ser vi lige, om det lykkes. Vi er klar nu, Nej! Hvorfor giver du mig én? Nej! Første... Oh my god, jeg kom hurtigt igennem muren. Jeg er allerede igennem muren. Du er allerede igennem muren. Åh, det er vores. Det er vores. Gør det, søsk. Ikke gør det. Ja! Nej. Den røde ikke op i luften. Åh! Ja, Nej. Sid, du skal til dine. Nej, ups, jeg tror det var min. Lær. Du skal lige læg en knap der. En knap. Åh, husk vandet. Jeg vil lige hoppe ned der. Har sat den rigtigt vandet. Jeg synes ikke jeg sat vandet rigtigt. Du skal sætte den i enden. Så der. Nå, vi gik i stykker. Nej. Var det dig der nakkede den? Ja. Ligger den nu? Åh, ja, virkelig. Hvad skete der? Men hvorfor? Gider mig ikke. Der kommer mere. Nej, der er mere. Wow. Vi er ikke forberedt på flere. Oh my god. Så? Jeg har lagt en redstone, eller en knap der. Nej. Jeg så! Nej! Grib min hånd! Jeg hedder den her map her.
Jeg kan godt lide det. What? Du smadrede vores TNT, vores kister, ind i! What? Har vi mistet vores kister? Jeg har ramt ind igennem. Åh, vi ses! Nej! Hvad for en falke og hendes sekter, hvad? Oh my god, hvad sker der? Jeg kan jo ikke... Jeg bliver bumpet lige så snart, at jeg spawner. Jeg er bare så træt, som jeg vågner op om morgenen, og lige pludselig så er der bare TNT for mig. Nej! Nej! Yes! Yes, oh my, det gik stærkt. Yeah. No, nå, det er alt for stærkt. Altså, vi kan sige bedst af tre runder. Jeg vinder. Okay, vi gør det, vi gør det. Altså, nu behøver vi jo teknisk set ikke... Jeg håber, vi kan load en bane igen. Det kunne være dejligt, hvis det bare kunne lade sig gøre. Det kunne faktisk være virkelig lækkert. Hvad hvis du tager den her noteblok en der? Loader den? Ja, den er loader. Okay, genialt. Okay, jamen, det er bare lækkert, hvis det bare loader. Ej, hvor er det meget hurtigere. Det er meget nemmere, det her. Hvor er det træls, vi ikke har vidst det. Nå, men nej, svis! Så skal I tage sammen. Den her gang. Nu sker det. Nu tager vi jer sammen. Ja. Nu gør. Jeg overlyder lige samme sengen herovre. Du er op. Nej. Du er op. Er du klar, Sud? Go. Oh my god, nej. Oh my god. Det bliver altså intenst. Det gør det virkelig. Det er de vigtige kampe nu. Nu skal jeg huske at tage alle de ting, jeg faktisk skal bruge, i stedet for at lade nogle af dem blive i kisten. Det er dumt. Det har jeg lidt fundet ud af. Ja, jeg lader os lige mærke til, at der var lidt nogle andre redskaber i den her. Wow. Hvorfor skal man bruge et HOT i det her map? Jeg har ingen idé, og jeg ved heller ikke, om jeg har lyst til at vide det. Okay, det tror jeg til... kan I se, der er hay bales ude på stien? Er det hønummer så? Høballer? Ja, jeg tror, det er det, man skal høbe med dem. Jeg er ikke sikker. Det er musikbanen, det her endda. Ja, hvis du prøver at højreklikke på det andet, så spiller du bare musik. Okay, det bliver svært. Hå, jeg tror, vi laver bedre musik over på den her side af muren, hva? Umuligt. Det tror jeg ikke på. Er det dig, der sidder der musik? Ja. Hvorfor er det? Det er dramatisk. Oh my god, jeg sidder også bare og spiller musik herovre. Man kan herovre. Til at trykke på de der hele tiden. Ja, det er de ligger bare der. De ligger lige i vejen. Ja. Det er den mest musikalske bane, vi har haft indtil videre. Det kan noget. Ja, det er faktisk okay. Ja, det, hvis I nu synes, der mangler musik i TNT Wars. Hvor er det irriterende. Så har vi det i den her. Hvor er den bare frustrerende, at det bliver ved med at spille musik. Det er bare så irriterende, det her, virkelig. Okay. Jeg mangler redstone! Nej. Oh, det er god idé. God idé, jeg mangler redstone. En god idé her. God idé, jeg mangler redstone. Det er rigtig fint, Sud. Det er godt, du nej, mangler redstone. Nej, jeg synes, det er fint, Sisk. Hvad sidder du på? Jeg kan lige se her. Sådan her. Wow! Det er ikke allerede nu, vi skal starte på det her. Nu skal vi lige slappe af. Det skal vi lige tælle til 10. Tæl lige til 5, i hvert fald. Fordi nu kommer der eksplosioner! 1, 2, 3, 4, 5! Okay, hold op. Okay, det virker. Det er godt. Jeg glemte min spand med vand også. Oh my god, jeg synes hele tiden, jeg mangler et eller andet. Go, vi fyrer! Når var aldrig at fylde min ønskeliste op, eller min indkøbsliste op. Det der, det lyder godt. Det skal læse jeg altid, at skrive til en te. Det der, det lyder godt. Nu er det godt, altså, vi spiller i musik. Nej, du sagde, det lyder rigtig godt. Ja. Nej, altså, det går godt. Altså, jeg er lige ved at komme igennem muren nu. Jeg har ramt igennem muren der for det første, tror jeg. Du har igennem muren! Ja. Svisk vinder min rigtigt. Go! Oh my god. Jeg tror, det her kommer til at blive kaldt. Der røg sand over ved mig. Hvordan har I eksploderet sand? Hvad? Der røg et stykke sand over ved mig. Et stykke sand? Ja, det skal jeg ikke kunne svare på. Sand kan jo bounce, fordi det er sådan fall. Det kan falde. Det er gravity. Altså, det ville have givet bedre mening, hvis det var salt. Fordi at svisk plejer at være saltet, men... men det bliver altså det her. Trap. Kom så! Bum! Svisk, vil du hjælpe mig med min? Den er næsten done. Jeg mangler lige det sidste. Så er du vist forkert! Nej, har jeg da? Hvad er det, du har lavet? Hvad har du lavet, så? Den var da rigtig godt. Nej! Hvis du bruger den her, så bumper du os. Hvad er det her for noget? Jeg føler, at I har gjort noget rigtig genialt over jer, og jeg synes bare, I skal fortsætte det gode arbejde. Go! Wow, så er du dem! Jeg er spasen sprunget derovre. De der tændte, de snittede nærmest bare mit hoved. Boom! Wow! Wow! Jeg har eksploderet jeres hus. No! Det er lige meget. Wow. Vi har ikke brug for vores hus. Er du sikker? Ja. Okay, fint nok, så fyrer jeg bare ekstra meget sted nu. Vi har ikke brug for et hus. Vi har aldrig haft brug for et hus. Nå, okay. Eller noget. Okay, det kommer der bare til der. Awesome! Yay!
Nej, det er ikke godt det her. Det er ikke godt. Det er mega godt. Okay, der bliver sprunget ud. Yeah! Oh my god. Okay, fint nok. Jeg går i gang med en anden sensei-kanon. Det kan jeg godt mærke. Smadrer væg. Det er mest, ja, okay. Til gengæld er det mest farverige væg, jeg har set. Ja, den er meget farverig. Den kan noget. Den kan noget. Jeg kan også godt lide den. Jeg bliver irriterende, at du smadrer gulvet ind til vores ting. Det var. Det jeg kan ikke lide de der lyde, der er søde. Hvad? De der lyde der, det lyder aldrig så godt, når du gør det, når du siger det. Det var fordi, jeg har svært ved at styre min begejstring eller noget. Det er bare lidt excited. Okay. Har vi mere vand? Kan jeg låne noget vand af dig? Jeg har ikke flere. Du har ikke flere vand? Nej, der er ikke mere vand. Er det det eneste vand, vi har? Du kan bare samle det op på en kanon. Jeg klæder ikke. I må gerne blive ved med at mangle vand, så. Du kan bare samle op på kanonen, jeg skulle. Ja, se, det er jo nemt nok. Bare samle det op, jo. Bare samle det op. Det er da ikke klæder lyde. Okay, den her, den spiller musik samtidig med den fyr, jeg tænker til jeres sted. Nej, den er fantastisk. Oh my god. Den siger sådan, pling, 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 pling. Oh my god. Det er bare de sidste lyd, man hører, inden man tør. Og sådan, okay. Kommer bare sådan en pling-lyd. Ja. Yeah. Oh my god. Det er fantastisk, det her. Pling, pling. Kan I høre det? Ja, vi kan også høre det. Kan så. Ej, den skulle for langt nu, min. Gør det, det sidder. Og så min strikker. Ja! Ja! Hvad? Nej! Let's go! Nej! Yay! Nej! Ja! Vi fik det! Nej, okay. Men så var det bombe over det hele. Det er første game, jeg har vundet nogensinde. Første game! Nej! Victory Royale! Oh my god, du var i gang med den der. Ja, jeg var i gang med at lave den side der. Hvorfor laver du ikke det der? Jeg var bare i gang med mine plinkkanoner. Jeg tror faktisk, der er en god chance for, at du, der er faktisk en chance for, at du har nakket ham med den. Seriøst? Ja, den her. Jeg skulle have blevet ved. Den skød lige mod, hvor han er. Du se. Ja, det havde du. 100%. Du har nakket mig med den. Jeg tror faktisk, det er dig, der nakkede, og ikke mig. Okay, så min flyver også ud over det hele. Så jeg var også god. Ja, det rammer perfekt. Altså, du er instant. Nå, men altså, det betyder jo, at vi skal have en tredje kamp for at konkludere en vinder. Det skal vi nemlig. Ja, det er mega klar. Hoppet er op nu. Ja, nu bliver det intens. Ja, fordi nu kommer der til at være meget koncentration, og jeg kommer i hvert fald til at tænke lidt mere over, at jeg ikke skal dø. Åh, den her bag ligner en stort opkast. Hvad er det for en kiste, der ligger her? Det ligner virkelig opkast, det her. Ja. Hvad er det her for noget? Også bare noget spil over det hele. Vi skal være forsigtige om, hvor man går. Oh my god. Det her er så grønt. Nej, okay, jeg kommer til at træde ned i spinden ved ude. Det er godt. Så sidder du bare der. Vent, hvad? Den despawned mit vand! Nej, der er svampe! Vent, hvis du bruger alt dit vand, så kan du sådan ikke komme videre. Hvad er det for noget fis? Oh my god, det er en sværere bane, end vi regnede med. Hjælp mig lige her. Så kan du få det der væk? Nå, okay, jeg kan bare smadre. Det er perfekt, jo. Det er forfærdeligt. Oh my, den tog mit vand. Jeg synes ikke, det er det dumt. Det er meget hvor fint. Er det sindssygt træls. Og værste, hvor tæt er det ikke lige, at vandet skal være? Eller at en svamp skal være? Den skal være ret tæt på. Den skal være en blok fra, eller sådan noget. What? Seriøst? Ja, altså, du har virkelig været uheldig. Oh my god. Oh my wow. Okay, vi skal have... er det ikke en skovl, der er god til at fjerne spindet eller noget? Svær. Nej, svær. Ja, svær eller en saks. En saks, det er rigtigt, saks. Saks fungerer sindssygt godt til det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænker en skovl som det første. Det ved jeg ikke lige, hvor det kom fordi, fra. Det er fordi, du er en skovl. Wow! Damn! Skal du sove på stål? Nej. Jeg tror, det er en god idé at fjerne svampetingene, Sisk. Det er måske en god start. Jeg har også lige prøvet lige at få i hvert fald på det væk. Det er ikke så godt med svampene, det Jeg kan ikke forstå, at I vil fjerne svampene. Jeg synes, de er fine at have. De ser så fine ud. De pynter sådan lidt. Det er lige det. Dejligt træls. Dejligt træls. Ja. Nå, okay. Er vi klar? Nej! Go! Oh my. Nej! Jeg glemte at sætte vand. Det er løgn! Det er altid vandet. Oh yes! Jeg havde lige bygget min kanon færdig. Det er godt. Den var så god. Det ville den have været. Den var ikke god, fordi... Den var rigtig god. Den sprang selv luften, ikke? Det... nej. Okay, jeg skynder mig at placere igen. Sådan der. Ja. Ej, jeg glemmer at sætte vand. Nu skal jeg lige sætte det. Søs, du bliver lige nødt til... Og de her... Jeg skal lige sætte hemsen. Gimsen på. Jeg skal lige sætte skruen der fast også. Gimsen i dingenoten. Ja, præcis. Så sætter jeg...
Det skal nok se godt ud. Okay. Det lyder bare så forvirrende, når man så siger sådan noget. Det gør det. Er vi klar? Nu kommer det. Åh oh, nej. Ja. Yeah. Nu virker oh, nej. Den. Det er godt. Så. Åh, oh, okay, det var lidt langt over. Vi kan høre det. Åh, du er lige hele hjørnet deroppe, der lige ja. Sprang. Ja, hvorfor mundsud? Var det dig? Ja. Åh, oh, det var dig. Og okay, så er det okay. Nej, det er hvad? Det er ikke okay. Det er mig, der. Okay. Åh, oh, se her. Åh, det ligner, at vi har en god side her. Vi har en god side? Åh, oh, nej. What the 10-10 kan nogen tage meget sejere end min, gør? Det er, fordi den er sådan semi-automatisk. Semi-automatisk? Ja, ja. Den er semi-auto. Den er sej. Okay, jeg skynder mig at placere det der. Åh, det ser godt ud, det der. Åh, det her kommer til at gøre ondt på jer. Åh, oh, nej. Oh, hvad for en tætikanon har du nu forberedt? Det er nogenlunde. Okay, jeg kan... No, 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 no. Go! Ned mod jer! Åh, nej. Okay, oh, nej. Kom nu. Det skal gå hurtigere, det her. Det skal gå hurtigere. Okay, snart. Ja. Okay, nu er det helt løbet. Nej, min tætikanon blå er langt. Den har ikke engang bygget den færdig. Den er nødt at dø. Okay, det er godt. Åh, okay, nej. Okay, så prøver vi der. Kom så. Dum ja. Spindelvæv. Smut spindelvæv. Spud. Det der spindelvæv, der er det kvinde. Hvor er det irriterende. Jeg skal nok hjælpe jer med at komme af med det. Og resten af jeres base. Nej, værsgo, nej, nu kommer det. Du må slet ikke hjælpe os. Du må slet ikke hjælpe os med det. Nej, jeg får halvt hjerte. Halvt hjerte. Det er godt. Halvt hjerte. Halvt hjerte. Ikke godt. Ikke godt. Oh my god, jeg gør ikke andet. Ikke godt. Sidder fast i spænd. Jeg sidder også fast i spindelvæv. Det er rigtig godt. Det gør I bare. Nej, jeg skal op. Hallihallo, jeg afbryder selv i videoen her, fordi vi mangler altså for dagens joker på skam her. Og i dag, der er det fan af Shady, som kommer op på skam, som har skrevet: hvad er der i blade og bøger, men ikke i aviser? Svaret selvfølgelig bogstav B. Tusind tak for din kommentar. Hvis du godt ser, at du går op på skam i min næste video, skal du spørge dig at skrive en joke ned i kommentarfeltet. Det må også gerne være en joke, du tager for nettet. Det må også gerne være en joke, du selv finder på. Men en ting er sikkert, jeg håber virkelig, du nyder resten af videoen. By the way, er du ikke subscribet? Hallihallo, og lige et øjeblik, kan du gå ned og subscribe? Altså prøv at høre, vi mangler stadig sindssygt mange for at ramme 100.000, og jeg har et mål om at ramme 100.000 i år, så skynd jer ned og abonner virkelig. Det er så vigtigt, at I gør det, fordi hvis vi rammer 100.000, så kommer der til at ske noget rigtig, rigtig fedt, og det er jeg sikker på, at I ikke vil gå glip af. Åh, nej, han går op, Sisk. Går han op af? Snyder han igen? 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 Jeg har aldrig snydt, nu må du lige... Nej, aldrig vel. Jeg har ikke noget så nævnt. Altså, når vi skal snakke om snyd, så synes jeg lige, hvem var det, der spurgte noget ting ind i sidste video? Hvad er det, som går der ting til ind i andre, så de springer i luft? Det kan jeg godt nu, så. Sisk! Åh nej, var det ikke lige vores hus? Hvorfor jeg skal den absolut også skyde lige midten, den der? Det er altid lige for midten. For den træls. Det er fantastisk. Okay. Må vi ikke lige gøre sådan her? Jeg tror jeg lige, jeg skifter den der ud med den der, og så burde det være bedre nemlig. Så vi skyder den lidt lavere. Okay, jeg tror... Jep, det er godt. Kan jeg rette den her op? Oh yes! Okay, der røg resten af muren. Kan jeg rette min TNT-kanon op? Åh nej, alt ligger jo helt huller til bulter. Det ligner et stort rod. Sådan her. Mere TNT afsted! Hey. Kom så! Oh nej. Oh, det bliver... Det spreder sig så meget ud nu. Det her er perfekt. Tis, vi bliver nødt til at gøre et eller andet. Jeg gør noget! Det her er så perfekt. Hvad gør du? Åh, det kommer godt. Oh, what? Der røg TNT herop. Oh my god, jeg skal smadre noget spind, der sidder i vejen. Noget spind, der sidder i vejen? Jeg kan hjælpe dig med at smadre spinden. Jeg har saksen. Jeg tror, jeg har smadret det nu. Oh, ellers kan jeg lige hjælpe dig. Perfekt. Sød! Destroy! Jamen, jeg kan ikke få noget at bygge den op. Jeg er i krise lige nu. Ellers så laver den, jeg er komfortabel med. Gør det, så byg den længere til siden. Da jeg gjorde det til siden, der var den ved at så dø. Kom nu. Please, det her, det virker. Nej! Jeg sprang min egen kanon i luften. Ja, det er godt. Det lyder godt. I synes bare, det lyder godt. Det er ikke godt. Det er rigtig, rigtig godt. Oh my god, jeg hader det her spindelvæv her. Hvor er de træls. TNT. Jeg bliver ved med at gå ind i det. Har du vand, Sis? For jeg har intet vand. Du kan tage det vand fra din gamle kanon. Hvor er det væk? Nej, vandet forsvinder ikke. Kan du så forklare mig, hvorfor der ikke er vand ved mig? Nå, hvis du har forsvundet vandet, så er det fordi, du har ødelagt det. Nej, det kan også være på grund af en sponge. Åh, nej. Jeg har ikke noget vand. Jeg tester. Ja, det kan jeg godt høre. Hvor rammer alt det der TNT, jeg fyrer afsted mod jer lige nu? Ingen steder. Rammer ingen steder. Ingen steder. Jeg tester, Sis. Jeg har intet vand. Jeg kan ikke lide den der kanon der. Den er sej. Nej, nej. Jeg skal nok ikke være for tæt på den. Jeg kan bogstaveligt talt ikke gøre noget. Jeg har intet vand. Så fucking find et vand! Der er is! Smelt isen! Hvad for noget is? Jeg kan ikke lide det her. Nå, der er is der! Der er is inde i, og så hvis du lægger en torch ved siden af, så burde det smelte. Gør det det? Det mener jeg, det gør. Ikke hvis det er packed ice. Det kan man prøve at finde ud af. Er det ikke blue ice? Så gør det ikke. Det er ikke. Blue ice. Den der ting, du har bygget der, mand. Det bliver bare ved med at fyre. Men er det kun normal is, eller hvad? Blue ice.
Blue Men så vi har ikke noget vand. Det er det, jeg siger. Vi har intet vand. Vi har blue eyes. Det er det. Oh my god. Svisk, hvorfor har du destroyed vores sidste vand? Hvad mener du med mig? Nej, okay. Nej, okay. Jeg føler virkelig, jeg er stresset herover. Det er vi også. Ja, jeg synes også, der er lidt stress på jer. Oh, nej. Det kommer også tilbage mod os nu. Ja! What? Yeah! Wow! Den ramte perfekt! Hold op, det der! Jeg nåede ikke engang at se, hvad der skete! Ja, jeg nåede kun lige at ane den! Jeg blev bare destroyed! Damn! Det var perfekt! Det var nærmest perfekt ramt! Den ramte præcis der, hvor jeg stod! Jeg anede ikke, at det var der, den ville ramme. Jeg prøvede at sigte efter kanten af din kanon. Altså, så den lige ville springe dit i luften, så du kunne blive ved. Men det Damn. Der var så sygt ud! Åh, det ramte godt. Det ramte lidt for godt, det der. Ej! Og det værste er, jeg nåede at være vidne til at se det. Perfekt. Men jeg synes også, det fungerer bedre nu, hvor man kan skifte map. Altså, nu er det bare sådan en død, så er du færdig. Ja. Det giver bedre mening. Så kan man nå flere spil. Og det værste er, den her band er forfærdelig. Der var svamp, og der var nok af alene svamp. Yeah. Det var det, min strategi var. I kan godt se, jeg har ikke bygget en eneste kanon på jorden. For eksempel det tal, jeg har bygget alt oppe. Så skal vi bare ikke erkende sit nederlag. Nej, det skal ikke gøre det i den der også. Vidste du det? Robin be like, jeg har ikke tabt endnu. Oh. Jeg tabte slaget, men ikke krigen. Oh. Men folkens, hvis I nåede den her video, så kan du smide en kæmpe like og subscribe til kanalen. Og tjek også lige Robin og Samaritan. Der er en link ned i beskrivelsen. Og ja, så slutter jeg. Så ses vi bare i næste video alle sammen. Tryk på video på skærmen her, for at komme ind på en. Hej!